Virksomheden hedder 3DCP Group, og vi er Danmarks eneste, og faktisk også Skandinavisk eneste entreprenør, der fokuserer på 3D-printning af beton. Så det er sådan set der, vi adskiller os fra alle andre. Vi arbejder med et materiale, som mange kender, beton. Det eneste, der i virkeligheden er anderledes, det er den måde, vi placerer beton, og der bruger vi en 3D-printer. Det er sådan set det. Og grunden til, at vi gør det, er fordi, at det er en... Vi ved alle sammen godt, at der er en bæredygtig agenda i byggebranchen. Beton bliver meget udskammet, men det er desværre ikke noget, vi kommer udenom. Vi lever i et klima, hvor, i hvert fald i Danmark, hvor der er rigtig meget fugt. Det kan også godt være rigtig tørt. Derfor kommer vi ikke udenom beton. Så det handler om at bruge den på den mest effektive måde, undgå spild og bruge så lidt som overhovedet muligt. Og det er det, den her teknologi kan hjælpe os med. Derudover så er der også alt muligt med formfrihed. Altså man kan lave nogle ret fede geometrier, uden det nødvendigvis skal koste mere. I og med at printeren, den er jo sådan set ligeglad med, om den kører lige ud, eller om den laver en kurve, eller den laver en zigzag. Så der er nogle rigtig fede fordele ved det. Og som I kan se, så står jeg jo sådan set her og snakker med jer, mens at huset bliver bygget. Og jeg laver ikke så meget andet end at sørge for, at det ligesom ruller. Og lige nu der ruller det, så jeg står egentlig bare og kigger. Så det er også en rigtig fed ting ved det her. Vores mandetimer er rigtig dyre i byggebranchen. En elektriker koster jo 1000 kroner i timen for eksempel. Her der har du ikke brug for mere end 3-4 mand på site, og så kan du faktisk printe et hus på rimelig hurtig tid. Nu er det begyndt at blive lidt koldt, så vores beton den hærder ikke lige så hurtigt, som den gør om sommeren for eksempel. Det betyder, at vi desværre bliver nødt til at printe lidt langsommere, men vi regner med, at vi ligesom kan printe det hus her, som vi er i gang med, inden for en uges tid cirka.